Hej YouTube, i dag, det er Laurits her, i dag vil jeg vise jer Skyblock, en god server, hvor mig og Mads Milan har lavet alt det her. Og ja, skal vi ikke bare begynde med at få vist det? Jo. Ja, vores melonfarm, den er lige, der har lige været en melon. Jeg viser vores fiskested. Det her Mads, han har prøvet at drukne mig. Hvorfor ikke stik på mig? Jeg skal sten. Vandmelonen er vokset. Og er den lækker lige nu. Hvor er du stadig dernede, Mads? Nå, ja. Ja, så har vi også lavet sådan en cobblestone generator. Og jeg står her. Nej, vent lige, jeg står her. Jamen. Ja, og så kommer der hele sådan en nyt sten. Jeg kan lige prøve at vise det. Ja, Mads han kom, eller jeg kom til, jo, Mads han kom til at dræbe mig, mens jeg havde nogle hakker på mig, så vi har ikke nogen stenhakker lige nu. Men det er sådan her, den fungerer. Mads, jeg laver lige nogle hakker. Ja. Og jeg taler med Mads Milan på Skype lige nu. Hey, kaster jeg den ikke til dig? Lad der. Og så, så har vi lavet sådan en træfarm. Eller Mads har. Og jeg har den her linje. Og Mads har den der linje. Ja, vi har lavet et plus. Nej, korset er det væk, Mads. Jeg ligger lige der. Ja, nu skal vi have noget sten. For Mads han har brugt ret meget på den der farm. Ja, træfarm ting. Fuck, jeg kan ikke se, at jeg har det. No. Og ja, Mads Milan, I kender ham måske, for han lægger også video ud. Han lavede en julekalender, den synes jeg var ok god. Det var bare lidt irriterende. Eller, det var bare lidt underligt, som sprang det hele til sidst. Okay. Men glædelig nytår, kan man så sige nu. Men vi kan ikke rigtig sige. Ja, god baghjul. Ja, okay, Mads. Men jeg har 64 stykker sten nu. Eller cobblestone. Ja. Hvor jeg fik lige 4 på en gang. Og man starter sådan, da vi startede, der er det jo bare en lille blok med ressourcer og et træ. Og vi har fået ret mange saplings. Det kan jeg godt vise bagefter. Så, og vi har fået ret mange saplings, som I kan se. Vi har 13. Og vi har også mange vandmeloner. Nå, jeg skal lige vise jer noget, mig og Mads, vi har fundet på. Det vil sige, at vi kommer til at gøre noget. Hvis vi kommer til at gøre noget dumt. Ja, hvis man hopper her med saplings eller sådan noget i hånden. Eller kommer til at ødelægge melonfarmen. Så gør jeg i hvert fald sådan her. Den er ret stor nedefra egentlig.
Så det kan Mads godt, eller Mads han kan så ikke hoppe ud over. Eller jo, han kan godt, men så skal jeg invitere ham til mit island. Igen, og det tager lidt tid. Ja, Island. Til mit land. Nå. Men skal vi bare få en hel masse sten nu? Ja, vi skal nok til at slutte af. Mads, kan vi ikke slutte af med, at du drukner mig? Så kan jeg lige vise, hvordan der Mads han gjorde. Det, ja. Jeg lavede hovedspring. Hovedspring! Og så kom jeg op igen. Jeg kommer nu, Mads. Og så gør han sådan der. Og så drukner jeg. Fordi okay, jeg har ikke noget på mig, godt. Jeg har også prøvet at drukne ham, hvor han havde ting på sig. Det er sjovt. Nå. Ja, men det her, det var så den episode YouTube. Jeg har ikke liv tilbage. Nej! Følg ned. Lort. Nu spærrer han mig inde. Helt sikkert. Det er helt sikkert. Ej! Det er et ondt tidspunkt at gøre det på, Mads. Lige så ondt som Gaddafi. Nå ja, ses verden. Ej, så lukker du op lige inden jeg dør. Nå, det var alt for den her gang, YouTube. Og vi ses. Men er noget, der vokser? Nej, der er ikke noget, der vokser. Så... Ej, vi skal se det. Vi skal slutte af heroppe. Hov. Det kan godt være, at jeg laver sådan en her video igen på et andet tidspunkt, når vi har fået bygget noget mere. Hvad er det, Mads? Hvad er det? Hvad er det? Jeg kigger. Ah! Nå, det var alt for den her gang, YouTube. Se